Hej, jeg hedder Katrine Gården Mollesen, og jeg er lektor i UCN Act to Learn Pædagogik og Læring. Den film, du lige er gået i gang med nu, den handler om aktionslæring. Jeg har arbejdet med aktionslæring i det projekt, der hedder Den Mangfoldige Folkeskole. Jeg vil nu dele noget med dig, så du kan se, hvad det er, vi skal være sammen om. Som du kan se nu, så er det her en film 1. Og det er fordi, der faktisk vil være en film mere, som jeg vender tilbage til lige om et øjeblik. Det den her film skal handle om, det er, hvordan man kan skabe en undersøgende skolekultur, hvor man understøtter alle børns lærings- og deltagelsesmuligheder. Som du kan se på det slide her, så er projektet Den Mangfoldige Folkeskole et samarbejde mellem 11 nordjyske kommuner og os som professionshøjskole. Det vi er gået sammen om, det er at understøtte lærings- og deltagelsesmuligheder for alle børn i skolen. Og som du også kan se her, så er måden, hvorpå vi skal nå det mål, det er ved at arbejde aktionslæringsbaseret. Og som det står her, så er mål for lærere og pædagoger, at der arbejdes med et fælles fundament i forhold til børnesyn, pædagogiske og didaktiske tilgange, og så den store gule pil ind her, fordi det er her, det aktionslæringsbaserede kommer, at der er skabt en kultur for tilbagevendende undersøgelse af almen praksis og best practice, og nye indsatser og strukturer løbende afprøves og implementeres i praksis, så den fælles kerneopgave hele tiden kvalitetsudvikles. Netop de to sidste er dem, som aktionslæring hjælper os med. Så det du kan regne med at se i den her film, det er spørgsmålet her. Men hvad er aktionslæring, og hvad får skoler ud at arbejde aktionslæringsbaseret? Som jeg sagde før, så er det her film 1 ud af 2. Og jeg tænker, at det er oplagt lige at give en ramme for, hvad det er, man kan se i film 1, og hvad man så eventuelt kan gå ind og kigge videre omkring i film 2. Så som jeg lige har sagt, så kommer film 1 her til at handle om aktionslæring og forståelsen af, hvad det er, og endnu tættere på, hvordan aktionslæring kan være med til at understøtte en undersøgende skolekultur. Og det du så kan se i film 2, det er, hvordan man kan arbejde med aktionslæring med afsæt i læringssamtalen. Og derefter, hvad det er for nogle opmærksomhedspunkter, man som skole skal have, hvis man skal arbejde med aktionslæring og læringssamtalen. Og det der er målet, det er, at vi kommer så tæt på det man kunne kalde en praksisnær guide til, hvordan man kan arbejde med aktionslæring. Når vi taler om aktionslæring, så er det vigtigt at være bevidst om, at der er rigtig mange forskellige bud på, hvad aktionslæring er. Og inden jeg går i gang med at sige noget om, hvordan vi stiller os i Act to Learn, pædagogik og læring, hvordan vi bruger aktionslæring og tænker om aktionslæring ind i Den Mangfoldige Folkeskole, så vil jeg gerne starte med at sige, at de her 3 titler om aktionslæring er dem, vi i høj grad er inspireret af. Så det du skal høre noget om lige om et øjeblik, det er jo nogle logikker, som vi dels henter i det litteratur, som er præsenteret her, men også det vi har set, når vi har arbejdet aktionslæringsbaseret ind i Den Mangfoldige Folkeskole. Altså hvad er det for en viden, vi har samlet ind der? Et godt sted at starte, når vi skal snakke om aktionslæring, er at kigge på, hvad det er, lærerne og pædagogerne siger, der kommer ud af at arbejde aktionslæringsbaseret. Så jeg har samlet 5 citater her, som jeg rigtig gerne vil dele med jer, og som er med til at lyse på det, som vi så sådan mere teoretisk skal gå ind i. Citat nummer 1. Før aktionslæringsforløbet kunne vi være meget hurtige til at snakke om noget og tage en beslutning. Nu er vi bedre til at få det vendt. Hvad kan fordele og ulemper være ved det og det? Hvordan kan vi tænke det ind? Og er der andre perspektiver? Vores handlinger i praksis er mere overvejet. Det betyder, at der er bedre mulighed for deltagelse for børnene. Vi skaber fokus på én ting, i stedet for, at vi gør noget forskelligt. Nu går vi den samme vej og ser, hvordan det virker. Og citat mere. Aktionslæring er meget praksisnært. Vi har fået bundet vores egen praksis op på teorier. Citat nummer 3. Systematikken er god i aktionslæring, og vi vender tilbage igen og igen og får noget gjort til virkelighed. Aktionslæringens struktur gør, at vi hele tiden bygger videre på noget, tager skridt sammen og sætter nye prøvehandlinger i gang. Til fælleskommunale møder får man mange idéer, men det er vildt svært at omsætte dem ind i praksis. I aktionslæringsforløbet er vi blevet mere bevidste om, hvad vi går og foretager os. Vi er blevet bedre til at sætte ord på og forklare, hvordan vores handlinger hænger sammen med vores børnesyn. Og det sidste citat. Når vi sætter prøvehandlinger i gang i aktionslæring, indsamler vi data. Vi undersøger på, om det vi tror er rigtigt,
også er rigtigt. I aktionslæring får vi andre øjne på. Det vi troede var problemet, er slet ikke problemet. Det er noget helt andet, som virker. Som citaterne viser, så er der rigtig mange kvaliteter ved det at arbejde aktionslæringsbaseret. Men lad os, inden vi kigger videre i de kvaliteter, kigge nærmere på, hvad aktionslæring er og hvordan vi kan forstå det. Her er 4 sætninger, som siger noget om, hvordan vi forstår aktionslæring i den mangfoldige folkeskole. Den første. Aktionslæring er en måde at skabe fælles og bæredygtige forbedringer i skolens praksis. Vedvarende, langsommelig og systematisk videreudvikling af de professionelles praksis. Som I kan se, så er der 2 af de ord her i sætningen, som er markeret med fed. Og det er fordi, de er særlig relevante. Lad os prøve at kigge på det der med fælles. Når vi arbejder aktionslæringsbaseret, så gør vi det i samarbejde med vores kollegaer. Så det vi understøtter, når vi arbejder aktionslæringsbaseret, det er jo det professionelle samarbejde. Fordi de løsninger, de veje, de prøvehandlinger, vi finder frem til, det er nogen, vi finder frem til i fællesskab. Bæredygtig henviser til logikken om, at vi i langt højere grad er i gang med at implementere en måde at arbejde på, samtidig med, at vi er i gang med at finde veje at gå i forhold til børnenes lærings- og deltagelsesmuligheder. Bæredygtigt er også det, som citatet før fat i, hvor vedkommende siger, at de der fælleskommunale møder der, de kan være lidt svære at omsætte ud i praksis. Så det bæredygtige består i, at der faktisk er en lettere adgang fra de mere teoretiske og praksisnære refleksioner og ud i en konkret handling i praksis. Og det er jo det, vi er her for, nemlig for at få omsat, så vi gør en forskel ud i praksis. Så er det fælles og det bæredygtige. Den næste sætning lyder sådan her. En tilgang, hvor de professionelle udvikler ny viden og nye måder at forstå og håndtere konkrete dilemmaer og udfordringer på. Det der med at udvikle ny viden handler jo om, at man smider noget på bordet, som man er optaget af at gøre noget ved i sin praksis. Der er noget, man er bekymret over, noget, man er frustreret over, noget, der ikke fungerer. Det kaster man på bordet, og så taler man med hinanden om, hvad er det her handler om? Hvad er det, der er på færre her? Og ud fra den bedste viden tilgængeligt i det professionelle samarbejde. Altså, nogen ved noget, fordi de har været på kursus, så nogle andre har en særlig erfaring med at arbejde på en bestemt måde, og alle står på deres sådan professionelle dømmekraft, ikke? Så på den måde, så får vi fundet frem til, hvad er det mest fornuftige at gøre i den her situation. Så går vi ud og prøver det af, og når vi har prøvet det af, så mødes vi igen og taler med hinanden om, hvad virkede og hvad virkede ikke. Og lige præcis der, i den cirkulære proces, der er vi i gang med at udvikle ny viden. Fordi vi genbesøger, reflekterer, prøver af, hvad virker. Der er også den der sådan kropslige erfaring med det, som jeg også vender tilbage til senere. Aktionslæring er også en konkret ramme, som guider de professionelle i forhold til at reflektere over og handle i deres pædagogiske og didaktiske praksis. Altså det med at gå fra en viden til at handle med afsæt i den viden. I den her sætning, der er det her med at have en ramme, der hjælper til at understøtte refleksion og handlinger. Det er jo ret vigtigt, når man skal arbejde aktionslæringsbaseret, så er det let forståeligt og let tilgængeligt, hvad det er for en måde, man så skal arbejde på. Og lige efter det her slide, der kommer jeg til at gå ind i, hvordan den ramme den ser ud. Den sidste sætning her lyder, en forståelse af, at man ikke alene kan tænke sig til forbedringer i praksis. Man må prøve af og gøre sig erfaringer. Og de erfaringer har betydning for de efterfølgende refleksioner. En cirkulær tænkning med fokus på oversættelse ind i praksis. Det her det bliver så interessant, fordi det er ikke kun i de erfaringer, vi har gjort os med aktionslæring, men også i rigtig meget af den internationale forskning omkring aktionslæring. Der er man helt klar på, at det, der bliver så enormt svært, når man laver kompetenceudvikling ellers, altså det med at komme til et oplæg og gå derfra og tænke, wow, det der det er faktisk mega brugbart for mig, det vil jeg gerne gøre noget med. Men så bliver den der oversættelse enormt svær, fordi der er så mange faktorer ude i praksis, som gør, at ting måske kan se helt anderledes ud, end de gjorde i det øjeblik, man sad og lyttede til det oplæg. Altså praksis forandrer sig hele tiden. Det tager aktionslæring højde for, fordi det er en cirkulær tænkning, hvor man hele tiden genbesøger og siger, okay, så jeg gjorde sådan der, men så viste det sig faktisk, at så gjorde praksis sådan her, så nu skal jeg have justeret min prøvehandling, og i stedet for at gøre sådan her. Så hele tiden er aktionslæring tro mod, at praksis er en kompliceret størrelse. Som nævnt tidligere, så har aktionslæring
en ramme. Og den ramme, den består af 5 faser. I den mangfoldige folkeskole, der arbejder vi med den ramme. Men det er klart, at vi på forskellig vis sætter den i spil i de forskellige kommuner og de forskellige skoler, vi er på. Så det her, det er sådan en overordnet forståelse af, hvordan ser faserne ud, når man arbejder aktionslæringsbaseret. Som I kan se ved etteren, så starter man ved mål. Og det man gør der, det er, at man snakker med hinanden om, hvad er det præcis for en udfordring i praksis. Det kan også være en optagethed i praksis. Det er jo ikke fordi, det behøver at være noget, der udfordrer. Det kan også være noget, vi er optaget af at lyse på. Så hvad er det for et perspektiv, vi kunne tænke os at blive klogere på? Hvad er det for en situation i praksis, vi gerne vil gøre noget ved? Så i mål, der taler man med hinanden om, hvad er det egentlig for nogle konkrete og realistiske mål, vi gerne vil opnå? Det er en pointe, at det bliver konkret og realistisk. Fordi vi har måske nok en tendens til ofte at komme til at arbejde med sådan nogle store, fluffede, forkromede mål. I aktionslæring, der bliver man meget skarp på og meget afgrænset i forhold til, hvad det er for en lille prøvehandling, man gerne vil starte med, som måske er startskuddet til, at man sætter en hel masse andet i gang. Men vi starter her. Når man har været i den der refleksion over, hvad er det her præcis skal gøre godt for, så går man videre til den fase, der handler om, hvad vil det fornuftigt så være at gøre. Og her er pointen jo, at her har man brug for et refleksivt rum, en samtale om, hvad er bedste viden i forhold til det at gøre noget ved den udfordring, man står i, eller ved det, man gerne vil opnå. Så under fase 2, som hedder handling, er man optaget af, hvad vil være fornuftigt at sætte i gang af prøvehandlinger. Man er også optaget af, hvorfor netop de prøvehandlinger må tænkes at være hensigtsmæssige. Og så bruger man selvfølgelig al den teori, alle de praksiserfaringer, al den viden, der er til stede i det professionelle rum, man sidder i sammen med sine kollegaer. Det bruger man jo til at blive klar på, hvilken lille afgrænset prøvehandling, der er den fornuftige at starte med. Næste film, som er film 2, kommer til at gå meget tættere på, hvordan de her professionelle samtaler kan se ud. Det var det, jeg før kaldte læringssamtaler, så det vender vi tilbage til. Når vi nu har taget en beslutning om, at det vi kommer til at gå med, det er, så er vi optaget af at tale med hinanden om, hvordan vil vi samle data ind på, om det virker eller ej. Nu har jeg haft en lang snak om, at det kunne være fornuftigt at gøre sådan og sådan og sådan. Så er vi nødt til at tale med hinanden om, hvordan er det, vi vil samle data ind på, eller tegn ind på, at det har fungeret, og at vi har nået målet, eller at det faktisk er noget andet, det kalder på. Så utrolig vigtig refleksion også her, hvordan vil vi indsamle de her data. I fase 4, der laver vi en evaluering eller en analyse på, hvordan prøvehandlingerne har fungeret. Har de haft kvalitet i forhold til det mål, som vi havde sat op, det vi gerne ville opnå. Og ud af den evaluering, så når vi frem til at kunne tage en beslutning om, hvad der skal blive ny praksis, altså måder at arbejde på, måder at tænke på, og hvad der eventuelt skal igennem den der cirkulære mølle en gang til. Og ofte så er det jo et både og. Min erfaring er, at vi går frem til nogle forståelser, som vi får implementeret og gjort til vores praksis, men samtidig har vi fået øje på noget nyt eller andet i den cirkulære proces, som gør, at vi faktisk også skal tage brugerne en gang til. Det er jo det, der er indbegrebet af at arbejde aktionslæringsbaseret. Det er, at det er sådan en fortløbende, vedvarende måde at kigge på praksis på og analysere praksis på. Jeg vil gerne give et eksempel på, hvordan den her proces kan se ud, hvis vi putter den ind i en bestemt udfordring i skolekontekst. Jeg har et samarbejde med et team, hvor man er rigtig optaget af at give eleverne læringsmuligheder ind i undervisningen. Der er en lærer, der smider den udfordring på bordet, som handler om, at det faktisk er svært at få 3 elever med i matematikundervisningen. De er på nuværende tidspunkt i gang med at arbejde med brøker, og målet bliver således at finde en vej, hvorpå der bliver læringsmuligheder for de 3 elever ind i arbejdet med brøker. Så har teamet en lang og god refleksion over, hvad det er, der er på spil, når det bliver svært for de her elever at gå ind i undervisningen og være en del af undervisningen. Det, de kommer til at lyse på, det er deres egen praksis, det er matematiklærernes praksis i forhold til det her med at skabe adgang
ind i undervisningen omkring brøker. Og de beslutter sig for, at det, der ville være en fornuftig prøvehandling, det er faktisk at tænke arbejdet med brøker i matematik på en anden måde, end at det er noget, der skal løses i en bog. Og det er ikke tilfældigt, at de når frem til den pointe eller den prøvehandling. Det er fordi, de i deres snakke får øje på, at det faktisk ofte er sådan, at lige præcis de 3 elever har ret gode muligheder for at være med i undervisningen på tværs af fag, når undervisningen bliver mere praksisnær, når den bliver mere kropslig, når den bliver mere et udtryk for, at man skal arbejde eksperimenterende med noget og have noget i sine hænder. Så matematiklæreren beslutter sig for, at der skal arbejdes med noget, der hedder pizzastykker, som er som plastik pizzastykker, som man kan arbejde med, når man skal eksperimentere med, hvad brøker er for en størrelse. Og matematiklæreren beslutter sig også for at inddrage Lego, fordi Lego faktisk også er en god måde at arbejde mere kropsligt med det her med brøker på. Så det bliver prøvehandlingen. Pizzastykker, Lego-klodser som en måde at give adgang til arbejdet med brøker, og som en måde at fordybe sig i arbejdet med brøker. Det viser sig, og det er i dataindsamlingen, at det her har en kæmpe stor betydning for de her 3 elevers læringsmuligheder. Så efterfølgende har teamet en snak om, hvad det særligt er ved den måde at undervise på, den didaktiske forståelse, som gør, at der bliver læringsmuligheder for de her 3 elever. Og på den måde bliver ideen om at arbejde såvel ned i bogen, men også med det mere kropslige eksperimenterende, en praksis, som matematiklæreren implementerer og gør til en ny måde at arbejde med didaktik på i matematik. Vi har i forbindelse med den mangfoldige folkeskole udarbejdet det her slide, eller det her dokument, som er en håndsrækning til lærere og pædagoger, når de skal fastholde de overvejelser, som de gør sig i forbindelse med det at lave en prøvehandling, og fastholde de data og de observationer, som de gør sig undervejs, når de leder efter svar på, hvorvidt det virker eller ej, det de har sat i gang. Et eller andet sted her på siden, der kan I finde et link til det her dokument, så kan I bruge det, når jeg arbejder aktionslæringsbaseret. Så det jeg lige har redegjort for nu, det er, hvordan vi forstår aktionslæring ind i den mangfoldige folkeskole. Det jeg gerne vil lyse på nu, er, hvad er det for nogle kvaliteter, vi får øje på, det har, når vi arbejder aktionslæringsbaseret. Og som I kan se her på siden, så er der nogle forskellige perspektiver ind i det. Lad os starte med den første. Det, der sker, når vi arbejder aktionslæringsbaseret, det er, at vi som skole bevæger os fra det man kunne kalde definerende skolekultur, til en mere undersøgende skolekultur. Jeg har skrevet her fra sådan en logik om, sådan er det ved vi, til hvorfor er det sådan? Hvad er det, der er på spil her? Så når man arbejder aktionslæringsbaseret, så får man simpelthen mulighed for hele tiden at genbesøge de logikker, de forståelser, der ligger i forhold til, hvorfor vi driver skole, som vi gør. Det hænger også sammen med, at de professionelle faktisk udfordrer de antagelser og forståelser, de har, og finder ubrugte muligheder, altså nye veje at gå. Så det aktionslæring kan, det er, at det kan understøtte forbedringer i praksis med afsæt i det, som rører sig i praksis. Og det lyder sådan rimelig banalt. Men i det øjeblik, at vi bruger tiden på at kigge nærmere på det, som praksis er optaget af, det som lærerne og pædagogerne synes bliver svært, så giver det også enorm mening at være en del af den her proces. Så det der med meningsskabelse har også en enorm betydning i aktionslæring. Samtidig med, at vi kigger på det, der rører sig i konkret praksis, så er vi også i den der vedvarende langsommelige proces i gang med at udfordre i forhold til den kultur og de forståelser, som ligger som fundamentet i vores organisation. Så sådan noget som, hvad er det for et børnesyn, vi står på, hvad er det for et læringssyn, vi har, kommer vi automatisk også til at tale om, når vi tager os af og løse noget, som er en udfordring ind i konkret praksis. Aktionslæring er med til at give didaktiske og pædagogiske refleksioner, og ikke kun refleksioner, men også konkrete handlinger. Og det har jo en enorm værdi, fordi der er faktisk rigtig meget, der tyder på, at vi taler rigtig meget om enkelte elever, vi taler rigtig meget om udfordringer, men det er sjældent, at vi går fra at have de her altså mere overordnede pædagogisk didaktiske refleksioner ind i en bestemt konkret udfordring, som så bliver til konkrete handlinger. Det er det, der er kan man sige, kvaliteten i at arbejde aktionslæringsbaseret. Så vi flytter altså udfordringer fra individet
og så over i det professionelle fællesskab. Professionelle læringsfællesskaber, som er nysgerrige på at finde løsninger, som handler om kontekst. Og på den måde har vi set i vores arbejde med aktionslæring, at vi får bygget en bro mellem det, som er sådan det teoretiske og forskningsbaserede, og det, som er lærer- og pædagogers praksiserfaringer. Så det smelter sådan sammen. De der vidensformer kvalificerer hinanden hele tiden. Vi har set i praksis, vi ved at, men jeg ved faktisk også, at forskningen peger på, så på den måde får man tingene til at hænge sammen, og de er meningsfulde, netop fordi de hænger sammen, netop fordi de beriger hinanden. Som der står i pilen, så skal vi lige lidt dybere i noget af det, der virker særlig godt. Det gør vi nu. Det vi kan se, når vi arbejder aktionslæringsbaseret, det er, at det giver lærere, pædagoger og ledere en oplevelse af mestring. Og det er også det, meget af den internationale forskning peger på. Det bliver så tydeligt, at i det øjeblik, man er med til at finde veje at gå, finde de ubrugte muligheder i et samarbejde med sine kollegaer, så finder man simpelthen også frem til en oplevelse af, at det her, det er faktisk noget, vi er i stand til at klare. Det er faktisk noget, vi mestrer at finde en løsning på. Det har en afgørende betydning for at kunne understøtte de inkluderende fællesskaber. Jeg skriver her, det vil med andre ord sige, at når fagprofessionelle i skolen har positive mestringsoplevelser i forhold til at skabe rammerne for inkluderende undervisning og mere mangfoldige fællesskaber, så har det en positiv betydning for såvel holdninger til inklusion og mangfoldighed i skolen, samt de konkrete inkluderende tiltag, som den enkelte lærer eller pædagog foretager sig. Så på en og samme tid, så kan vi se, at den viden, vi finder frem til sammen i det professionelle fællesskab, har en betydning for det, som er løsningen på den udfordring, vi nu står med. Vi taler faktisk også tit om det begreb, der hedder mestringsfællesskaber. Og det begreb er jo interessant, fordi et er, at jeg som lærer eller pædagog eller leder tænker, at jeg mestrer opgaven. Jeg er faktisk også en del af et fællesskab, hvor vi mestrer sammen. Så den der overbevisning, vi får ind i teamet om, at det er faktisk os her, der har den der kollektive kapacitet til at løse den her opgave, det er enormt betydningsfuldt. Et andet element, som jeg gerne vil fremhæve ekstra, når vi snakker om, hvad det aktionslæring kan, det er, at det faktisk gør det muligt at få udfordret nogle af de problemforståelser, vi har. Og det er jo i virkeligheden det ofte handler om, når vi skal skabe lærings- og deltagelsesmuligheder for alle børn. Så vi brug for at sige, men altså sig mig engang, når vi tænker sådan og sådan om det, er det så egentlig hensigtsmæssigt i forhold til det børnesyn, vi har, eller det læringssyn, vi har, eller den måde, vi tænker skole på. Det vi har set i vores arbejde med aktionslæring i den mangfoldige folkeskole, det er, at det i høj grad, og det hænger rigtig meget sammen med det omkring mestring, det i høj grad lykkes de professionelle læringsfællesskaber eller lærere og pædagoger i deres team at nå frem til at lyse på det, som de har mulighed for at gøre noget ved i forhold til konteksten. I forhold til den måde, de bedriver undervisning på, den måde, de tænker om de pædagogiske læringsfællesskaber. Det er ret vigtigt pointe, fordi det er jo der ligger en hel masse ubrugte muligheder. Jeg tror også, det er vigtigt at sige her, at det kan være utrolig farligt, hvis man får reproduceret de her problemforståelser, som handler om, at der er et barn, der ikke er motiveret for, eller et barn, som ikke har taget sig sammen, eller hvad nu der kunne ligge i de der forståelser, hvis vi får reproduceret dem. Fordi i virkeligheden kunne man jo godt have en hel masse interessante samtaler med hinanden ind i en aktionslæringsforståelse, som ikke udfordrer de antagelser. Så når vi nu snakker om, at aktionslæring kan udfordre problemforståelser, så kræver det jo, at vi har kompetencerne til at udfordre hinanden ved hjælp af nysgerrige spørgsmål. Og hele det setup omkring det at være nysgerrig ind i praksis, det er det film 2 kommer til at handle om, når vi skal snakke om læringssamtalen. Det sidste og tredje ting, jeg gerne vil fremhæve i forhold til kvaliteten ved aktionslæring, det er, at læring sker i 3 niveauer. For det første, så er der single loop læring. Det er der, hvor vi forbedrer og udvikler inden for de givne rammer. Det er der, hvor vi er mere optaget af hvordan end hvorfor. Så er der dobbelt loop læring. Det er der, hvor vi udfordrer, som jeg sagde før, de antagelser og forståelser, vi går med eller står på.
Der er vi nysgerrige undersøgende i forhold til, hvorfor praksis forholder sig, som den gør. Og så har vi den organisatoriske læring også, og den er interessant i aktionslæring, fordi når vi laver prøvehandlinger, når vi sætter prøvehandlinger i værk, så kommer de til at handle om, hvad det er, vi kan gøre som lærere og pædagoger, men de kommer også rigtig meget til at handle om, hvad er det, organisationen kan gøre, hvad er det, ledelse kan gøre. Så der er sådan flere niveauer i det. Og jeg vil gerne give et eksempel i forhold til en case, jeg har været en del af i aktionslæringsforløbet, som handler om frikvarter. I forhold til frikvarter, så kan man sige, at en måde at forholde sig til det, inden for det, vi vil kalde single loop læring, er, man siger, okay, frikvartererne er nu engang, som de er. De kommer sådan med spredte mellemrum i løbet af en skoledag, og her hos os, der skal man være ude, når der er frikvarter. Og ja, det kan være problematisk, fordi der er nogen, der har rigtig svært ved at lykkes i den kontekst af, hvad frikvarter de er. Der vil man i single loop læring tænke, vi kunne måske lave nogle særaftaler så, fordi frikvartererne er nogle gange, som de er. Lad os lave en særaftale, du må faktisk godt være i den. Det, der er interessant ved aktionslæring, det er, at vi når skridtet længere, fordi vi faktisk kommer til at tale om, hvad er frikvarter for en størrelse? Hvad er målet med frikvarter? Hvad er det, der er på spil, når der er så relativt mange børn, som har svært ved at lykkes i de frikvarterer? Så derfor så har vi haft rigtig mange snakke her i det team, som er optaget af det med frikvarter, som handler om, jamen, kunne frikvarter se helt anderledes ud? Kunne det i virkeligheden være sådan, at vi lavede et sted, hvor der var et brætspilstilbud, og et andet sted, hvor der var en frikvarterspatrulje eller en legepatrulje, som tilbyder den her aktivitet? Kunne vi i langt højere grad stilisere frikvartererne ved, at børnene kan vælge sig ind forskellige steder? Så den der logik om, at vi ikke bare hvad kan man sige, laver løsninger, som er tro mod den ramme, vi nu har besluttet os for, men vi faktisk udfordrer den ramme, og det har en kæmpe kvalitet. Og det er selvfølgelig der, hvor det organisatoriske også kommer ind, fordi hvis vi udfordrer den ramme, så udfordrer vi jo sådan set også hele logikken om, hvordan vi driver skole. Og alle de snakke, man har haft i teamet omkring, hvad et frikvarter skal kunne, har betydet, at man har lavet om i rammen, så den nu i langt højere grad gør det muligt for alle børn at indgå. Som jeg startede med at sige, så var målet med den her film nummer 1 at forklare, hvad er det for en forståelse, vi har af aktionslæring, og hvordan kan aktionslæring være med til at understøtte alle børns lærings- og deltagelsesmuligheder. Jeg tænker, at det er oplagt at slutte af med et citat fra en lærer i 6. klasse, som jeg har samarbejdet med, som siger sådan her. Og selvfølgelig kan man aflæse aktionslæringsprojektet i børnenes læring og trivsel. Når man arbejder med sig selv, sætter det spor. Vi kigger på vores egen praksis og tager ansvar. Det handler om den kontekst, som børnene møder her i skolen. Det er et godt sted at slutte, fordi i virkeligheden så er noget af det, jeg hører rigtig tit, når vi arbejder aktionslæringsbaseret, det er, at det er med til at understøtte en arbejdsglæde, fordi vi netop er i gang med at diskutere og reflektere over vores pædagogiske og didaktiske valg. Jeg tænker, det står klart, at det i høj grad handler om at have redskaber til at indgå i didaktiske og pædagogiske refleksioner. Det er det, film 2 skal handle om, og vi kommer til at kigge nærmere på det, vi i Den Mangfoldige Folkeskole kalder for en læringssamtale. Vi ses.